Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail eller ring ind direkte. Velkommen til. Velkommen her til Spørg direkte. Mit navn er Kirsten Siggaard, og uh, ja... Jeg sidder her for at, at svare på de spørgsmål, som I har tænkt jer at, at stille til mig. Jeg håber, der er nogen derude. Det er jo fantastisk vejr udenfor. Det er søndag. og, og ja. Jeg håber, vi får 45 rigtig hyggelige minutter sammen, og, og jeg skal gøre, hvad jeg kan. Det er jo ligesom at være til eksamen det her. Man ved ikke, hvad man kommer op i, men jeg har allerede fået det første spørgsmål, og det er fra Magnus. Han siger... Hvordan er dit forhold til Jeg Jamen altså, Magnus. Mit forhold til Melodigrampri, det har jo øh, næsten altid været. Det blev jo genoptaget i 56, og, øh, og jeg øh, er fra 54, så øh, melodigrampræ har været fast inventar i mit barndomshjem, øh, og ja, øh, yeah. det er også årsagen til at jeg sidder her i dag for uden det. Øh, så havde jeg jo ikke vundet, altså var jeg måske, så sad jeg måske og og øh, og passede bankjobbet stadigvæk. Øh, selvfølgelig har det ændret sig øh, de senere år, fordi øh, når man ikke sælger med, men jeg var jo fast inventar fra 83 og så øh, frem til 90. og lige med øh, 89 som øh, en, en nede blandt publikum i stedet for. Men Melodie Grand Prix, det, det er en skøn, øh, en skøn musikalsk aften. Og øh, jeg nyder hvis ikke jeg ser for skærmen, øh, eller jeg sidder i salen, altså, så prøver jeg at, at høre, hvordan det er gået, øh, hvis jeg har været på arbejde for eksempel. Det, det hænder jo, at jeg er ude og søge. Så ja, øh, yeah. det kan være, at der er flere, der kommer ind på, på det spørgsmål. Kevin, kunne du finde på at synge en gospelplade? Um, jeg har leget med uh, med gospelgenren. Uh, jeg har fået lov til at uh, i Roskilde Domkirke et par gange og, og synge sammen med Og Det synes jeg er fantastisk. Um, det nyder jeg meget. Um, om jeg lige har... Uh, evnerne til at, at, at synge gospel. Det, det, jeg har fået lov til at snuse så rigtig mange forskellige genrer, og, og jeg har virkelig nydt de, de gange, hvor jeg har sunget med gospelkor. Anne-Marie spørger, hvad har været dit højdepunkt som skuespiller? Åh, oh, jamen, der, der er jo ikke noget, der overgår øh, min oplevelse med... Øh, den franske Piaf. Jeg kan huske, øh, da jeg blev spurgt, om, om om jeg ville spille Piaf på det nye teater, ja, øh, det foregik i 91. så tænkte jeg, øh, hun er jo simpelthen bare øh, så langt fra, fra, hvordan jeg er. Hendes liv var jo øh, ja, både optur og nedtur, men meget nedtur, øh, på grund af biluheld og smerter og stoffer og, og, og alkohol. Øh, og, og mit liv det har jo været simpelthen øh, vand ved siden af. Øh, Rolig og stille vokset op i en, en kernefamilie og, og, og jamen. Men øh, ja, det var sådan, at øh, jeg tænkte, at hvis det nye teater, de tør at satse på, at, at, at de har 1100 billetter hver aften, at de mener, at jeg kan følge dem, øh, så vil jeg meget gerne prøve. Og Edith øh, og Piaf har fulgt mig lige siden 1991. Jeg har næsten ikke et job uden, at der har været en, en Piaf-sang med. jeg har fået lov til at spille hende på øh, turné 97, og øh, øh, også en, en nyskrevet. Forestilling, som jeg var ude med i 14. og, øhm, og det var, ja, øhm, yeah. øh, det, det er en fantastisk rolle. Så det er, det er pjaf, absolut. Annika, hvordan startede Swing Sisters? Jamen, øh, Swing Sisters, det er simpelthen, øh, fordi øh, vi var sammen i en fase, der hed Solstik, og øh, der var vi nonner. jeg ikke solstik, den hed uh, nonsens. Vi var nonner, og der var tre små nonner, og så var der tre store nonner. Og de tre små, øh, de havde sådan en, øh, en sang, øh, som øh, var meget øh, af Andrew Andrew's Sisters. Og vi tænkte, øh, ja, Henrik Korsgaard, som var vores kapelmester, han sagde, at øh, han sagde, at der er lige en niche, I har en der, det skulle I gøre noget ved. Og, øhm, og det prøvede vi så, øh, vi prøvede måske at, at tænke på, om der var en historie, om man kunne have en historie om Andrew Sisters. Men der var ikke rigtig nogen skandaler der, som kunne øh, bruges øh, til et teaterstykke. Så øh, vi satte os sammen med chefen ude på øh, øh, Hvidovre Teater, er Andersen, som gerne ville hjælpe os og så fik vi Jesper Malmose og Adam Prise til at skrive en historie om tre danske piger efter krigen og med de sange der var dengang der. Og så nå jamen, det blev faktisk til at det blev faktisk til at, at vi lavede øh, den var fra 45 til 50. Den første forestilling, den næste var så 50'erne og den sidste forestilling vi lavede om Swing Sisters. Det blev så 60'erne, og uh, så har vi indspillet fem-seks plader uh, også med uh, sange fra fra de år der. Så uh, det har været rigtig sjovt. Vi har uh, hygget os rigtig meget, og på mandag så kommer uh, uh, Swing Sisters. Uh, de, uh, de skal prøve hjemme hos os, eller vi skal prøve, fordi vi skal i Mariehaven. Og, og her den øh, grundlovsdag så, så der kommer noget på, på tv der snart Malene, hvordan er dit forhold til Søren Bundgaard? Det er rigtig godt øh, Jamen, vi har kendt hinanden siden 1975 hvor vi øh, var sammen i sådan dansorkester og øh, og øh, ja i 79 der kom Søren som med i gruppen så Henry så vores lille orkester det blev opløst. Jeg var lidt med i, i gruppen så Henry også. og vi holdt kontakten. Og Søren begyndte at skrive sange selv, som han fik mig til at indsynge og indsynge til Grand Prix. Og øh, ja jeg var med i 83 første gang, og, øh, og så skulle der laves en øh, opfølger til øh, til, Og livet går, som jeg sang i Grand Prix i 83. Og øh, da pladeselskabet hørte den, så sagde de, gem den til næste år til Grand Prix, for den har noget specielt. Og øh, ja, det var det lige det. Og øh, siden har Søren produceret næsten alt, hvad jeg har øh, lavet, fordi han trak sig jo tilbage. Og nu bor han i Italien, og jeg har lige været nede hos ham og, og indspillet en, en ny CD, som hedder My Favorite Love Songs. Og øh, ja, jeg tror vi, øh, jeg tror vi er venner for livet. Så øh. Kæld. hvilke projekter har du i horisonten? Jamen, men øh, åh. Jeg skal lave noget review her i sommer i Odense og øh, øh, i H.C. Andersenskoven. Og så skal jeg i Mariehaven. Jeg skal øh, være med på fællessang på Charlie. Jeg øh, vil øh, frygtelig gerne ud på nogle små øh, spillesteder og... Øh, og spille øh, sangene fra den nye CD, My Favorite Love Songs, øh, fordi det er sådan nogle, øh, nogle sange, der einer sig til lidt øh, mere intime steder. Øh, og øh, ja, det arbejder jeg på. Jeg har nogle andre projekter, som er i støbesken, men øh, det kommer frem senere. Og så har jeg jo mine julekoncerter, og jeg har øh, alle mine øh, løse jobs. Så skal jeg en tur sammen med Johnny Reimer til Spanien og synge, og til Gran Canaria også igen. Så øh, der har mange sjove ting undervejs. Allan spørger, blev du nogensinde pinligt berørt? <laughs> Æh. Man kan jo altid øh, dumme sig, men øh, så er det jo bare om at, at prøve at, at redde situationen. Men hvem har ikke prøvet at, at sige noget, som øh, måske øh, man ikke skulle have sagt? Jeg kan ikke lige komme på, på noget nu. Der er sikkert nogen, der, der, der synes, jeg har været pinlig, men øh, det, det er nok gået over, over mit. Altså, hvad det? Så jeg kan har selv lagt mærke til det. Måske. vil <laughs> spørger, om det er rigtigt, jeg er meget bilglad. Ja, yeah, det er jeg faktisk. Uh, det er noget, jeg har arvet fra min far. Uh, min far havde mange biler i løbet af min barndom. Uh, det var sjældent nye biler, så derfor så blev de jo skiftet lidt hurtigere. Men uh, jeg kan da huske sådan en lille sjov historie, som at uh, min, min fætter sagde som barn, at eh, han glædede sig til, at han blev stor og han fik kørekort, for så skulle han altså køre øh, om kap med, med onkel Peter. Det var min far. Så øh, Nej, øh, jeg har haft bil siden jeg var 20, og øh, jeg har haft rigtig mange. Og jeg kan godt lide, at de er ikke alt for store. Det går heller ikke noget, at kalesjen kan komme af eller sådan noget. Men øh, lige har jeg en øh, Peugeot. RCZ 1 med 200 heste. Og øh, den er jeg rigtig glad for. Mads spørger, hvilken mu øh, musicalrolle, som jeg allerhelst kunne tænke mig at spille. Øh, jeg har jo spillet. Nogle rigtig gode roller. Jeg har spillet Eponine i øh, Le Miserable. Jeg har spillet Mrs. Potts 250 gange på det nye teater i Beauty and the Beast. Jeg har spillet moderen i Blodbrødre. Og øh, jamen, på et tidspunkt så har jeg egentlig foreslået på det nye teater, at de to øh, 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 forsvandt. Den. Jeg var også set den over i London med Ellen Page. Og hvad hedder den så? Om, øhm, no, om en af de her stumfilmstjerner. Øhm, det, kommer, det kommer om lidt. Øhm, øh. With one look I can dim. Jeg kan ikke, nu kan jeg lige pludselig ikke huske, hvad den hedder. Men den kunne jeg faktisk godt tænke mig at, at spille. Den har ikke været sat op herhjemme. Øhm, uh, mm. men uh, måske. Måske. Kende spørger, om jeg har nogle sjove historier fra tunnellivet? Yeah. Ja. Der er jo mange sjove. Uh, jeg har jo... Jeg har... Uh, jeg, ved ikke, jeg, har været, jeg ved ikke, om det er sådan en, man kan fortælle. Ja, Grete Sønk har jeg delt garderoben med, at hun havde sin hund med, og, øhm, og den havde nogle problemer med at holde på, øhm, på alt, hvad den skulle holde på. Så der var sat sådan plaster på bag på den. Og på et tidspunkt havde hun været ude og, og luft den, og så kommer hun tilbage, og hun kan ikke forstå, hvorfor hunden dufter så mærkeligt. Og så opdager hun, at hun har glemt at tage plasteret af. Det var en historie fra det virkelige liv. Hvem er min største inspirationskilde, spørger Lone. Oh, før i tiden, der var det Barbara Streisand. Øhm, da jeg skulle vælge sangen til, til My Favorite Love Song, så var det faktisk meget herrer, øh, som, øh, som jeg lyttede på, og det var Rod Stewart og øh, Billy Joel og og øh, Eric Carmen, men øh, jamen, jeg, er, jeg er typen der der lytter til alt muligt og øh, lader mig inspirere. Det jeg skriver jo ikke sang selv. Jeg, øh, jeg har jo andre der skriver til mig og jeg vil ønske at jeg kunne skrive noget selv, men jeg har altid haft respekt for og måske for meget respekt for dem der har har skrevet sangen til mig. Jeg er rimelig kritisk øh, med, at det skal være noget, jeg ligesom kan forholde mig til, inden at jeg tager det ind og, og gør det til min egen sang. Øhm, jeg skal selv kunne forstå, hvad det er, jeg synger. Så, øh, så inspirationskilde, det, det er virkelig svært, fordi øh, at jeg, jeg lader mig inspirere af alt, hvad jeg hører. Nikolaj spørger, hvor jeg er vokset op. Jamen... Øh, jeg voksede op øh, uden for Slagelse på Sjælland, øh, i en lille landsby, der hedder, og det hedder den stadigvæk, Kirkestillinge. Der boede jeg de første øh, 18-19 år, 19 år af, mi, af mit liv. Øh, ja, jeg er godt nok født i fuglebjerg, men, men meget hurtigt flyttet til Kirkestillinge. Og øh, min far var var graver og anlægsgardner, Og øhm, ja, øhm, så kom jeg til slagelse og gik i skole øh, på gymnasiet. Og, og så, øh, så var jeg et år i Amerika. Og efter der, der blev jeg så øh, der kom jeg så øh, til banken. Og det var der, jeg var den jeg begyndte at synge Grand Prix. Så jeg voksede op i kirkestillinge uden for slagelse. Lars spørger, om jeg har faste ritualer i forhold til at optræde. Øh, det kan man sige på en eller anden måde. Og, øh, enten så skal jeg drikke vand, inden jeg skal synge, eller også så skal jeg have kaffe. Og øh, hvis jeg skal have kaffe, så skal jeg have tre kopper. Fordi den første, den løsner. <laughs> det er faktisk min opvarmning, kan man sige. Nogle de bruger meget tid på skalaer og sådan noget, men, øh, men øh, hvis jeg får en kop kaffe, så den første kop kaffe, den løsner, hvad der kan sidde nede øh, i halsen. Og så øh, nummer to, den skal sådan lige øh, skylde det væk. Og så nummer tre, den øh, kan jeg så nyde. Men øh, jeg kan ikke bare tage en kop kaffe, inden øh, jeg skal på. Så, så jeg har øh, altså, det er sådan set... De ritualer, jeg kan, jeg kan have. Og så har jeg sådan noget... Øh, mine veninder, de kalder mig skabsrådvejleren. Fordi jeg har sådan nogle opvarmningsøvelser, der siger... Eller ikke øvelser, men lyde, der siger... Så! Så er jeg varmet op. Så kan vi godt gå i gang. Katja spørger, om jeg vil blive ved med at synge. Vil det være, Katja? Jeg har faktisk sunget... Øh, Altså, øh, ja, jeg var seks år, da jeg var i Jørgen Klavin øh, børneudsendelse sammen med min søster. Så det der med at synge, det gør jeg faktisk fra morgen til aften, øh, og der kører også musik om natten i mit hoved. Øh, så jeg, jeg tror slet ikke, jeg kan holde op med at synge. Øh, men det der med at optræde for andre, det øh, kommer an på, om det er værd at lytte til. For øh, at synge, det bliver ved med lige til... Ja, ja, Jeg er ikke er ham her. Christian spørger, hvorfor jeg er så øh, glad for Patsy Klein. Jamen, øh, øh, jamen, altså jeg kendte jo egentlig kun Seven Lonely Days og har ah, jeg kendt og uh, uh, Crazy og sådan nogle øh, nogle af de mest kendte af hendes sang indtil. Øh, indtil Kirsten Farbult kom og sagde til mig øh, min svingsøster, øh, at hun havde en veninde der havde været i USA og øh, i New York og hun havde hørt en øh, eller set en øh, en lille forestilling om øh, Patsy Klein og en fan faktisk noget som var bygget på øh, på øh, noget faktuelt øh, eller, eller noget som var sket øh, en fan som øh, faktisk øh, tog sig af Patsy Klein ude på en koncert, og der, der blev de så veninder, og det var de så ind til, at Patsy Klein døde i 63, hvor hun styrtede ned med et fly. Øhm, det var sådan i den forestilling, der var den her fan, som, øh, som fortalte historien om, om Patsy Klein, og så, øh, ja, så kom jeg ind og sang nogle sange øh, ind imellem, jeg tror måske, jeg havde en replik eller to i hele forestillingen, ellers så sang jeg. Og det var en forestilling, vi selv satte op, og øh, det var sådan, at øh, øh, vi anede faktisk ikke, om den blev til noget, fordi at dem, der skulle, øh, dem, der skulle øh, sørge for det økonomiske, øh, de, øh, de gik øh, øh, konkurs, og, øh, og lige pludselig stod vi der og, forestillingen var solgt, og sådan noget. så gik det danske teater heldigvis ind og redde forestillingen. Øh, men det var sådan, at jeg tænkte, at ja, måske kommer vi ikke ud med forestillingen, men så har jeg sangene. Og da vi var færdige med at turnere med, med den her Patsy Klein, Always Patsy Klein, så, øh, så indsang jeg sangene hos Søren. Og, øh, og øh, ja, jeg var været meget glad for dem, og det er også, det er også i Patti Klein øh, Ånden at øh, den, den nye øh, CD øh, er lavet. Så øh, jeg kan godt lide øh, stilen. Louise spørger, hvorfor støtter du HOPE-projektet? Jamen, HOPE-projektet øh, var jo en, øh, en skole, øh, som skulle bygges øh, på Filippinerne, og øh, og jamen, jeg blev spurgt om om jeg ville øh, støtte der og, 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 og det vil jeg meget gerne jeg synes det var en god ting at støtte jeg øh, jeg er jo ikke multimillionær, så øh, det jeg kan gøre det er at stille op og, og med min sang og håbe på at at det kan hjælpe til at der kommer flere penge i i kassen jeg vil sige øh, jeg havde tre af mine CD'er på auktion øh, ved, ved det her øh, velgørenhedsaften, som, som der var, hvor jeg optrådte. Og øh, den ene CD gik for 5.000, og den anden CD gik for 2.000, og den tredje CD gik for 1.000 kroner. Så, øh, så det, øh, det var i hvert fald en god støtte til et godt projekt. Jeg er en, der Kirsten. Hvad er den bedste duet, du har været med i? Åh. Oh. Jeg har lavet duetter med Paul Bundgaard. Jeg har med Otto Brandenborg. Jeg har lavet med Gilbert O. Sullivan. Jeg har lavet med Paul Potts. Og Thomas Sjøberg. Og dig jo. Og Søren. Og, øh, jamen... Øh, jeg vil nok sige, at den den flotteste vil jeg nok sige er duetten med Paul Potts. Øh, det er nok den på min juleplade, som jeg som jeg synes er, er den flotteste. Jeg har også lavet en duet med min dejlige søn Mass. Øh, den var jeg også rigtig tungt. Og det, øh, han tager med mig ud, øh, når jeg laver de store julekoncerter. Og så kan vi lave Lille Messias. Det nyder jeg rigtig meget. Lene spørger, hvordan jeg holder mig så godt. Øhm, tak, Line, det, det er jeg da glad for, du synes. Øhm, jamen, jeg tror, øh, gode gener. Jeg har en mor, der fylder, snart fylder 99. Øhm, jeg, jeg, jeg ryger ikke. Jeg drikker ikke uhemmet. Og jeg, jeg har aldrig været på stoffer. Øh, men det, det er jo nok generne, øh, der gør det. Så øh, det må jeg meget glad for. Laurits spørger, hvorfor jeg skiftet fra Melodi Grand Prix til Fortolkninger. Jamen, Laurits Grand Prix... Grand Prix, det er ikke mig, der bestemmer, at jeg vil være med i Grand Prix. Det er nogle andre nogle, fordi jeg jo netop ikke skriver sange, som kan være med til at, at blive valgt ud. Øh, jeg kan indsynge noget, øh, som kan blive sendt ind, men, men øh, det er blevet for gammel til, de vil gerne have de øh, unge øh, og lovende og nye øh, kunstnere ind over. Øh, men, men det var jo også sådan, at havde man været med i Grand Prix, jamen så så kunne man ikke være med endnu andet. Altså, øh, Danmarks Radio har, har haft det sådan, at Grand Prix, øh, det, det talte ikke. Så øh, det var jo bare en udvikling også, der skete, at, øh, at Grand Prix har åbnet så mange dejlige døre for mig, så jeg har fået lov til at, at prøve så mange andre genrer. Og... Øh, og så lige pludselig så kommer der nogle sange ind, som, som man føler, de skal fortolkes, de skal ikke bare synges sådan lige ud. Og der har jeg fundet ud af, det har jeg da rigtig godt med. Så det er måske der, at min force ligger, at ligesom fortælle en historie, det elsker jeg. Karsten spørger, om jeg har kæledyr, og det kan du tro, jeg har, Karsten. Jeg, øh, jeg er vokset op med sjeferhund. Øh, min far var rigtig god til at, øh, at afrette øh, hunde. Øh, han kunne få dem til at finde ting, hoppe øh, højt og, og lægge. Og, og, ja. Han var rigtig god til det. Øh, og på et tidspunkt så, så fik jeg da jeg flyttede hjemmefra, og da jeg flyttede sammen med Jørgen, øh, så fik vi en dog. Og øh, ja, den, øh, den kunne også godt nogle ting. og Min far han hjalp os også øh, lidt med det, men jeg har altid haft sådan at hvis man skal have en hund, så, øh, så skal den have det godt, og den skal lære øh, hvor dens plads er. Den skal øh, Altså man skal have kontrollen over den. Og, og jeg synes øh, med det liv, jeg fører, der, der synes jeg ikke rigtigt, at jeg kan have en hund. Øh, men øh, øh, min svigermor, hun, øh, hun, hun hun gjorde så øh, på et tidspunkt sådan, at hun sagde, at der var en, en kat, der skulle have et hjem, ellers så skulle den afleves. Og ja, øh, og, yeah. det sådan, sådan nogle katte har været hos mig. Øh, øh, de sidste 30 år. Først så fik vi den her kat, og så var det meningen, at vi skulle have en hund, når den ikke var mere. Men i mellemtiden så havde drengene været på ferie, og så, mor, må vi ikke godt få en kat med hjem, for ellers så skal de aflives. Nå jo, så tag den med hjem. Og så, ja, og så har det altid udviklet sig til at være nogle fantastiske katte. En kunne gå på toilettet, sætte sig, og øh, det ja, altså øh, ikke bare på gulvet, men oppe, øh, og sidde op på selve toilettet. Øh, og øh, en anden en har jeg, øh, har jeg bare haft som øh, kluddukke, at kunne gøre alt med. Og ja, nu har jeg to katte. Øh, det vil sige, den ene er farmor til, det er Masses, som er på langtidsferie hos os. Og den anden, det er en kat. En, øh, en en kun, som, øh, som øh, der var et et par, som ikke rigtig kunne have den mere. Og ja, øh, yeah. så øh, sagde vi, okay, den kan godt lige prøve at se, om, om, øh, om den vil være hos os. Den kom ind, smed sig på køkkengulvet og har været hos os siden. Så øh, der er to katte. Det var langt, det var et langt svar. Jens spørger, mig, hvad min yndlingssang er. Jeg har rigtig mange yndlingssange. Og mange af dem har jeg fået lov til. Så. Nu kan jeg lige så godt vise, fordi jeg har den her. Mange af dem har jeg samlet på min CD her. My Favorite Love Songs. Og det er altså. Sange som Just The Way You Are og Sometimes When We Touch. Det er virkelig sådan nogle sange, som som jeg har haft det sådan, at jeg, jeg blev rørt, når jeg skulle synge dem, jeg var lidt spændt på, om jeg overhovedet kunne få dem, få dem ind, indspillet og indsunget, at det ikke blev for følelsesladet. Men jeg har virkelig, virkelig fået lov til at lave min yndlingssange den gang. Den har også været rigtig lang tid undervejs, den tid. Og, øh, og jeg har faktisk en lille sjov historie omkring den. Æh, sjov og sjov. Men i hvert fald øh, efter Patsy Klein ville jeg jo en, lave en efterfølger. Og, øh, og det var også sådan, at øh, der var flere øh, pladeselskaber, der sådan var interesserede, men, øh, men så det første pladeselskab, øh, de... Øh, de sprang sig fra, fordi så blev de lige lidt, øh, lidt bange for, om det nu var øh, godt nok, selvom den havde øh, solgt øh, rigtig fint, og, øh, så, og jeg havde fået en guldplade for den, tror jeg, det var. Øh, så, øh, så var der et andet øh, selskab. De ville meget gerne også lave noget, så ville de lave med med øh, videoer eller DVD'er og sådan noget. Så gik de i konkurs. Nå. Så var der... Øh, nogle andre, øh, som... Ja, så, så skete der jo alt det her med, med, med øh, branchen, som jo blev mere usikker, øh, fordi der blev jo... Øh, man begynder at streame, og man begynder at... Og, øh, alt muligt, øh, øh, som jo ikke rigtig kan kontrolleres med med økonomien. Så altså, økonomien øh, i indspillingen, det blev også sådan lidt mere besværligt. Så til sidst så sagde... Øh, min øh, så sagde min gamle bukker øh, øh, fra Randers Kalle, han sagde at, øh, det Kirsten, hvis ikke er at der er nogen andre, så laver vi den selv. Og øh, ja, så døde han desværre. Øh, øh, men men nu var den kommet ud, og øh, og nu er den kommet på Sony, og øh, og øh, så skulle den distribueres i Fona. Og så ved vi godt, hvordan det er gået med Fona. Så, så det, ja, jeg er altså rigtig glad for, at den er ude. Og den kan faktisk købes hos dk 4 i deres butik. Så jeg ved ikke, hvor mange andre steder den kan øh, købes, så altså kan downloades på nettet. Så det var en lang historie om det. Hele spørger, hvor jeg bedst kan lide at optræde. Oh. Jeg har egentlig ikke nogen favoritter. Jeg har, jeg vil sige, jeg kan bedst lige optræde der, hvor, hvor øh, publikum er er med mig, øh, hvor de er kommet for at høre mig og hvor øh, hvor de synger med. Det er så er det lige meget det er et stort sted eller det er et lille sted eller vi er mange eller vi er få. Øh, jeg øh, jeg er der for underhold og øh, og øh, hvis jeg kan se at folk er med. Øh, på øh, på det jeg laver, jamen, så har jeg det dejligt. Sofie siger beskriv dig selv med tre ord. Uha! <laughs> det var, yeah. Hvad vil jeg sige? Jeg er rimelig rolig og øh, og øh, jeg er forholdsvis glad. Menneske. Um, og så er jeg glad for, at, at jeg er lidt uh, godtroende. Jeg tror, det bedste om, om folk, indtil de har bevist det modsatte. Det var tre år. Om det er lige af dem, der dækker mig bedst, det ved jeg ikke. Men uh, de dækker mig i hvert fald godt. Og vi spørger, hvad der fik mig til at søge ind i Pussycats. Cats. Pussycats, var ø, tilbage i, i 1975. Æ, jeg havde været et år i USA, og jeg var kommet hjem og jeg var startet i banken og, ø, og så ø, så ø, jeg synger noget kirkekor også og og så læser jeg i avisen, at der er et orkester, der, der søger en sanger inde. Kan du synge, stod der. Og så, øh, så tænkte jeg, at det, det kunne da være meget sjovt at, at lave noget andet end kirkekor. Og, og jeg har jo altid øh, sunget, så øh, så øh, det, der ringede jeg på det nummer, der stod der. Og øh, så var der en dame, der tog telefonen, og jeg sagde, det er Ja, det er i anledning af den her annonce. Og så siger hun, ja, min søn er desværre ikke kommet hjem fra skole endnu. Men. Øh, og jeg havde tænkt, det var nok sådan nogle ældre herrer og ude derude. Der, der var mange, der spillede violin og sådan noget. Men det her ja, Det var så øh, fire øh, gymnasiedrænger, som, øh, som havde deres band, og de havde fået at vide, at de sang nok ikke rigtig øh, godt nok til, at. Øh, at de sådan kunne øh, komme så meget ud og spille. De ville få flere jobs, hvis, øh, hvis de fik en pige med til at synge. Så jeg kom til øh, audition, og øh, jeg plejer at sige, at øh, det var fordi, at jeg havde egen bil, at, øh, at jeg fik jobbet. Men det var i hvert fald at starten, og det var der, jeg mødte Søren Bundgaard, og Hasse, og, og Kim og Jørgen, og, og Tim. Øh, så øh, vi, øh, vi spillede sammen, Øh, til øh, 79. Udgav to. Udgav to øh, singleplader, som jo så har 40 års jubilæum i år. Isabella spørger, hvad, hvad jeg laver i min fritid? Jamen, øh, jeg kan godt lide at spille noget golf, men det skal helst ikke være for koldt, og det skal heller ikke regne for meget. Øh, så kommer jeg ikke derud, men jeg spiller golf sammen med med to veninder, og øh, så øh, når vi ikke kan spille golf, så, øh, så har vi en strikklub, hvor vi så øh, sidder og, og strikker og vinder øh, en masse, øh, ja, af, af tidens problemer og så spiser vi noget frokost. Så det er rigtig hyggeligt, men jeg har haft strikket rigtig meget øh, huer og halstørklæder og tørklæder. Øh, øh, Rigtig meget. Nu har jeg fået et barnbarn, så, uh, så nu kan jeg strikke lidt til hende også. Så men det er mest om vinteren. Thea siger, hvad er du uddannet som? Jamen Thea, øh, jeg startede i banken i øh, 1974, og... Øh, der var jeg bankelev i to år, og blev bankassistent, og så tog man, øh, det var kulhytme, at man tog den etårige og den toårige bankuddannelse. Og dem har jeg så taget, og, og det tror jeg egentlig har været rigtig godt. Øh, en god øh, ballast at have, når øh, man er i så usikker i en branche som show business. At øh, samtidig så kommer der rigtig mange penge ind, og samtidig kommer der ikke så mange, og så skal man lige huske at sætte af til skatten og alt det her. Og gemme lidt til, til de dårlige tider. Så jeg, jeg, jeg tror, at det er rigtig godt, at jeg har en god bankuddannelse. Når jeg kan spørger, hvordan jeg kom til at lave en sang med Anders Madsen. <laughs> det er det rigtigt? Øh, ja. Øh, jamen, det var simpelthen, at han skulle. Øh Ja, det glemte jeg jo helt, jeg lavede en duet med ham. Øh, han havde det der med, hvad hedder det, Frequently Asked Questions. Og, øh, og så synes han, at øh, skulle du spørge for nogen, den passede rigtig godt øh, ind i den øh, som, som sådan lidt øh, refræng eller sådan gennemgående. Øh, det er, skulle du spørge for nogen. Og så fik jeg lov til at lege med, hvordan jeg øh, synes, at den skulle passe ind i, øh, i hans øh, rap der. Jeg kan godt øh, huske, at det gav noget street credit hos, hos ungerne derhjemme. Øh, det, var, det var sjovt at få lov til. Jacob spørger, om jeg kommer fra, øh, fra et hjem med klaver. Og... Øh, Ja, det gør jeg. Jeg gik faktisk selv til klaverundervisning, da jeg var... Ja, måske fra jeg var 6 til jeg var 8, eller, eller fra jeg var 7 til 9, eller sådan et eller andet. Og det er jo mig jo grænseløst, at jeg ikke, at jeg ikke gjorde noget mere ved det dengang. Men jeg var lidt følsom øh, der omkring det, og jeg var også en del syg som, som barn, øhm, så, så jeg kom jeg kom lidt væk fra det. Og øhm, øhm, som sagt ærger det mig rigtig meget, at, at jeg ikke blev ved med at, at spille klaver. Jeg kan spille øh, med en hånd efter noget. Jeg kan også, altså jeg har så meget øh, gehør, øh, så jeg kan øh, spille melodier øh, uden noget. Øh. Men kun med den ene hånd. Så øh, jeg har et fly, og, øh, og det bliver flittigt brugt, når øh, min yngste masse kommer hjem. Og øh, barnebarnet øh, Bjørk, hun øh, kan også godt lide at spille på det. Men hun har kun halvandet år, eller. ja, øh, Så, så det, det lyder ikke så godt endnu. Men det skal nok komme. Hun har rytmen, og det er også en rigtig god ting. Frederik spørger, hvilken af mine melodikompositionerne som er min favorit? Ja, øh, altså, jeg, jeg tror, jeg tror, at det må blive, øh, det er lige det. Jeg kan også godt lide de andre jo, øh, men, men det er lige det. Det var jo den første vinder sang, og, øh, og ja der er altid noget med når det er første. Jeg har ikke sunget, skulle du spørge for nogen som meget ude, fordi den spænder meget højt. Og hvis jeg hvis ikke jeg har orkester med, hvor vi kan sætte den ned i tonarten, så så er det svært. Så men jeg kan lige alle sammen. der er også se det som det er Farvel og tak og Øh, inden længe, som øh, Jon Lundager skrev i 90. Øh, jeg er glad for dem alle sammen. Lise spørger, om det var øh, hårdt at have små børn, mens jeg optrådte meget. Jeg følte det ikke. Øh, det kan godt være, at Jørgen øh, derhjemme synes, at det var hårdt, at jeg var så meget væk. Men øh, men øh, jeg, jeg følte at, at når jeg var hjemme så var jeg hjemme og, øh, og, og jamen, så var jeg hjemme på nogle andre tider øh, end, end andre forældre var. Så øh, jeg fulgte meget med i om, øh, om nu mine børn øh, i, altså i skolen og børnehaven øh, og om, om de ligesom gav udtryk for at, at det var kede af det. Og det var næsten altid sådan, at i slutningen af en øh, turnie, så, så, sagde de, jamen, nu må du godt komme hjem. Og, øh. Øh, det, jeg ringede altid hjem og, og sang godnat sang for dem. Og, og, og sådan, jeg, jeg, synes, jeg, og den dag i dag har jeg jo et fantastisk forhold til begge mine drenge, så, øh, så noget må jeg have gjort rigtigt alligevel øh, i den tid. Så øh, Husk om mine børn er musikalske, og det må jeg sige ja til. Øhm, Mads er den, der er mest udøvende. Øhm, ja, han, øhm, han har den første plade CD, han indsang, men den kom så aldrig ud. Det var, da han var 13 år. Han har været med på Eventyrteateret i deres forestillinger, øh, efter at vi flyttede fra Gørlev, hvor vi boede i 18 år, og så flyttede vi til Vindinge. Øhm, og da jeg vi flyttede til Vindingen, så, øhm, så øhm, fik jeg øhm, masser med i eventuelt Og det har han været rigtig, rigtig glad for. Og det har udviklet ham meget, øhm, også musikalsk. Og ja, lige nu, der spiller han med i et band, der hedder Nürnberg. Og, og øh, de er sådan en upcoming band. Øhm, de har haft koncerter inde i Jazz House, og også. Øh, Beta for så, men der, jeg er meget spændt på, hvad det bliver. Men han har også udgivet under sik og Maren han har lavet forskellige stilarter, og han er, han er, rigtig dygtig synes jeg. Men han vil være retlægger, så musik det er, er, er hans øh, Fritids. Øh, Kasper, der er den store, han, øh, han er sådan en, der kan programmere, øh, og er på et reklamebyrå, og, og øh, han, øh, han har kreeret en app, som, øh, som øh, samler øh, favorit-video, øh, ny upcoming bands og alt sådan noget. Så han er ikke øh, den udøvende øh, med instrument eller stemme, men han har stemmen. Jeg troede, det var ham der skulle være indfor for, for øh, sangen, for det er helt fra han var helt lille. Så øh, helt fra han var helt lille, så øh, var han virkelig øh, sangen rigtig dejligt. Det gør han stadigvæk, men øh, han bruger det ikke. Han er til karaoke. Nu er vi nået til sidste spørgsmål. Det er utroligt som, som øh, tiden den går. Og øh, Jette siger hvad drømmer du om? Jamen, øh, hvad drømmer man om? Man drømmer vel om at øh, fortsætte at have et, øh, et godt liv, ikke at blive ramt af for mange øh, sygdomme. Jeg har lige fået øh, fire skruer i ryggen, og kan mærke lidt i min hofte, og man kan sådan mærke, at alderen begynder at, at trykke lidt. Så øh, jeg, jeg drømmer om at, at have et godt liv, og øh, og være glad og tilfreds og ja øh, yeah. og synge så længe, at det kan lade sig gøre, fordi jeg har fået så utrolig mange øh, oplevelser gennem sangen. Så øh. jo. Jamen, øh, tak fordi, at I øh, ville bruge tid her, for foran skærmen på for den her dejlige søndag, og jeg ønsker jer fortsat rigtig god dag, og have det godt derude.